Goddag, Lene Clausen. Først og fremmest, tillykke med din kvartfinaleplads. Tak skal du have. Hvordan ser du din egen turnering her til OL? Hvordan tror du, det vil gå i finalen, der bliver spillet hernede? Jeg tror på, at Thailand vinder. Hun ser stærk ud. Vi kan fortælle lige pt. Står der 6-5 til Thailand i første sæt. Ja. Hvordan har du det her i Singapore? Føler du dig godt tilpas og bor godt og spiser godt og det hele? Rigtig godt tilpas, og maden er suveræn. Og ja, OL, det er bare stor. Okay, så oksen, hun er tilfreds? Hun er tilfreds. Det er godt. Hvad skal du hjem og træne på? Har du fundet ud af det? Jeg skal hjem og træne på nogle vinderslag, som jeg kan bruge til at afgøre bolden. Okay. Det er det, der mangler lige nu. Mange tak skal du have, Lene.